Hello. From Lord Commander Snow, Castle Black. I'm to be the new maester. Ja, det kunne du tænke dig, var. Det kunne du godt tænke dig, var. Det var jo også det, jeg troede i din alder, ikke? At man bare kan springe op på en hest og så smide breve rundt, som man har lyst til det, ikke? Som om Saren ikke har bedre ting at give sig til end at lede under tilfældige muskelsokser efter breve, som du har smidt. Ja, men så er jeg nødt til at skrive på papirerne, at du ikke vil noget. Jeg skriver i rubrikken, vil ikke en skid. Hvad? Du skal ikke tro, der er noget, vel?